Hej, vi er Carpark North, og vi har spillet på Hatten. Mange gange. Vi skylder faktisk Hatten stort set alt i vores karriere. Café von Hatten tilmeldte os til en konkurrence engang, som gjorde, at vi blev spillet på P3, og som gjorde, at vi blev opdaget af de danske pladeselskaber. Så von Hatten... Von Hatten var det spillested, der altid tog os ind, da vi ingenting var. Et af de få spillesteder i landet, hvor man kunne få lov til at spille, selvom man ikke havde været i radioen eller noget som helst. Ja. Så derfor skal von Hatten blive ved med at være der. Det synes vi jo. Det er et meget, meget vigtigt kultursted for Danmark. Slutbrud. Det er ikke et ønske, det er et krav. Simpelthen basta. For Satan von Hatten. For Satan von Hatten.